dag, og vi vil selvfølgelig få lejlighed til at forklare jer, hvad er vores formål med møde her. Med en fredelig løsning, i stedet for at vi kan bruge den krig, som der har været mellem Marokko og Polisario siden imellem i det marokkanske og Polisario i 1991. Hvor tilhører de? Nej til for at støtte det her, for at filme det her og sende det videre over hele verden. Og det er Tarek Shami fra Nador City. Hvis I vil have en hjælpside, så kan I få det bagefter, I kan gå ind og så se, hvad det han foretager sig i hver dag. Og han kommer helt fra Marokko hertil for at optage det her. Jeg synes, de er store, og jeg synes, I skulle hjælpe mig for at give ham en stor hånd. Tarek Shami.